Den nye Espace har fuldt let lys på alle versioner. Der er 20% kraftigere end klassiske halogenlygter. Denne teknologi har en lang levetid og kræver ikke udskiftning af pærer. Kun pærerne i blinklysene kan skiftes. Få adgang til lampeholderen fra undersiden af køretøjet. Fjern derefter skruerne, løft holderen af og skift pæren type PY21W.